Velkommen til United TV sidste runde i den engelske Premier League. Liverpool møder Newcastle. Liverpool havde nok håbet på at kunne spille mesterskabet hjem øh, denne søndag eftermiddag, men altså, det er formentlig kun en kamp om andenpladsen. Er det rigtigt vurderet, Peter Pihl? Ja, det er det jo, øh, det må man sige. Altså, de skal jo spille for, øh, for miraklet, kan man sige. Ja. det skal de, og de skal, de skal selvfølgelig vinde, gøre deres arbejde og vinde den kamp mod Newcastle. Og det jeg så, tror jeg også, de gør. Og så håber den der overraskelse i City, at West Ham kan drille Manchester City. Ja, ikke ja. alene drillen, de skal jo simpelthen vinde. <laughs> de skal altså, vinde, ja. Så, så det, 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 vi er ude på overdrevet, vil jeg sige. Men, men selvfølgelig skal de spille for det. Selvfølgelig skal de spille for det. Per Ots på, på Liverpool som mester har selvfølgelig ændret sig meget her, efter de spillede 3-3 mod, mod, Crystal Palace, men, men kampen isoleret set mod Newcastle. Hvor store favoritter er Liverpool? Meget store favoritter. Altså, vi, vi taler sådan noget 1-19 for en Liverpool sejr helt ordinært. Og jeg tror ikke, at det er odds, det holder helt frem til kampstart. Jeg tror, at der så kommer de, så mobiliserer de røde de sidste kræfter. Så, øh, så dem, dem, der vil score kassen, skal spille alt andet end i det tag. Da vi så kampen mod Crystal Palace, hvor de fører 3-0, det ligner en, en sikker, sikker sejr, så smider de det hele til sidst. Hvad er det, der, der, der sker, hvad er det, som selvfølgelig måske så her, mod, uh, mod Newcastle, hvis de skal holde fast i en lille fli, jeg håber, der er? Altså, jeg, jeg synes jo lidt, at Liverpool dør med støvlerne på. De, de var ude og, og satse på, at hvis de skal vinde det her mesterskab, så skal de score mange mål mod Crystal Palace og mod Newcastle for at indhente det målforspring, som Manchester City har. Øhm, og det giver bagslag Brandon Rogers var ude at sige inden Crystal Palace kamp, hvis der er nogen, der kan score mange mål, så er det jo også. Og de scorer også tre mål. Og jeg kan godt forstå, at de går efter det fjerde mål også. Så er det jo blejt og mirakler, at, at en forsvarsspiller fra Crystal Palace, der aldrig nogensinde har scoret før, rammer Glenn Johnson i rumpetten, og så ryger den op fra 25 meter op i, i målhjørnet. Det er, der går de stadigvæk efter det. Det synes jeg også er fair nok. Men der står 3-2. Og det ikke kører lige fra Liverpool der, og de bliver lidt tjekke. Der synes jeg nok, at han skulle have, have skiftet anderledes ud, Brandon Rogers. Men et eller andet sted, så kommer de til at dø med, med, med støvlerne på. Jeg synes, de skulle have taget de tre point, som det lå til på et tidspunkt ved 3-2. Men, men tror du, den skuffelse, som der jo har været, vi kunne også se bare billederne efter kampen på spillerne, tror du, den er væk, og de kan levere mod Newcastle? Jeg ved Newcastle ikke har noget som helst at spille for. De bliver nummer 9 eller 10, uanset hvad. Ja, det tror jeg, det er. Altså, nu har jeg. jeg har Bortset til sidste sæson hvor det blev 1-1 på Anfield. Så har jeg set flere kampe mellem Liverpool og Newcastle på Anfield, og de har altid simpelthen udraderet Newcastle. Der er et eller andet der, og det kommer de også til her igen. De har motivationen til at skulle gøre det godt. De skal også hente andenpladsen hjem og Luis Suarez vil gerne være topscorer og slå rekorder og så, videre. så Så jeg er sikker på at Liverpool, de rejser sig og de kommer med fuld motivation. Og, og hvis du ser det i et lidt bredere lys, så er syvende plads sidste år bliver vekslet til en anden, tredje plads i den her sæson. Det er jo, det er jo trin frem. Oven i skuffelsen, så er det jo trin frem. Og hvis du havde, jeg ved ikke hvad Per havde er odds på, at de kommer overhovedet i Champions League i den her sæson, inden sæsonen begyndte. Altså, det, var, det lå jo ikke i kortene. Det lå bestemt ikke, det lå overhovedet ikke i kortene. Og hvis man havde spurgt en hver Liverpool-fan inden den her sæson, vi, vi sælge den her sæson for en, for en tredjeplads og Champions League deltagelse, så er det sagt købt. Det er købt, ja. Ja, ja som øh, du også siger der, Peter, altså Suarez vil gerne score endnu flere mål øh, for, for udbygningen. Men når man kigger på, på deres samlede målscore i år, 99 har de puttet ind, så en mere, så runder man altså 100. Det er jo ikke så tit, vi ser det i, de, i nogle af de store ligaer, at, at hold de runder 100 mål. Det er, ja, det, er kun Real Madrid i Spanien og Barcelona i Spanien. Jamen, præcis, eller, ikke? Ja, præcis, ikke? Så, det, så der er jo også motivation der, ikke? Og, og, og uh, Luis Suarez, altså han var jo... Øh, rystet, så, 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 ked af det var han jo faktisk. Man kan godt beskrive ham som at være rystet forleden. Øh, men, men, men han, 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 kommer igen, og man skal ikke tage fejl de her. Øh, han, vil jo også, han kigger jo også på rekorder. Han ved jo godt, at Cristiano Ronaldo og Alan Shearer har lavet 31 mål i Premier League. Øh, det har han selv lavet nu. Kan han lige lave en til? så er han bedre end dem. Og det, de er jo egoister, og det er store egoer, de her. Og det vil de jo gerne. De vil gerne på tavlen til de her ting her. Så da jeg plafeministeren fra Randers, han bliver rykket til Liverpool på søndag, så skal der bare skydes ja. på alt, hvad der rører sig. Det skal der, og, og Suarez, han får også lov. Det tror jeg også, hvis de får straffespark, så tror jeg lige også, at han får lov til, i stedet for Gerrard, at og, og skulle sparke det der. Også bare ikke være så høj ved hvis snakke om Suarez, men hvordan er han som første målscorer eller målskuer i hele taget i kampen? Det er vel ikke noget, der er ja, det, det, altså, det er så vanligt. Det, det er lige for at det er under to. Så, så laver det dog ikke, men, men, men Altså, Suarez eller Sturridge for den sags skyld, som første målscore i Liverpool-kampen, det er jo uhørt lavt, sådan noget 2-20, 2-25. Suarez til overhovedet at score i kampen, det er også nogle af de laveste odds, jeg har set længe, fordi det er ligesom... Det er næsten lige så sikre penge i banken, som øh, et gul kort til Peppe var under Mourinho's regeringstid i, <laughs> <eller anden> Madrid. <laughs> men, men, men det kunne være i, hvert fald, i hvert fald et, et spil, fordi, som du siger, vi forventer Liverpool sejr, og det giver ikke særlig meget tilbagebetaling. Så er det bare et spørgsmål, om de scorer to, tre eller fire mål måske. Ja, Hvis altså, det, skal de, de, skal, ja altså de, jeg tror også, at, at Rodgers har vist sig som en fantastisk motivator. Og kan, han kan jo et eller andet exceptionelt. Så, så hvor, hvorfor skulle det ikke lykkes for ham at bygge de her gutter op efter Christian Bull eller Crystal Mess eller Kær Katastrofe har mange navne. Mm. Jeg tror godt, at han kan, han kan få fyret op under dem og så siger, okay, det kan godt være, at vi ikke bliver mester, men derfor så går vi ud med Manea, som vi er sikre på at slutte på anden pladsen, fordi øh, det, er så, det er så en, en succesfuld sæson. Så, så kommer vi til at spille Champions League med alle de penge, der kommer ind der og Så øh, jeg tror ikke, at der bliver problemer med at motivere nogen af dem. Ej, de skal selvfølgelig altså have point, hvis de skal være helt sikre på at slutte to år. Chelsea møder Cardi, for dem må vi... At gå ud fra, at det, det giver point til, til Chelsea. Eller tre point. Ja, jeg skal ikke... Eller jeg, skal lige, <laughs> jeg skal ikke varme mig for at sige, <laughs> hvad, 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 Chelsea kan finde på lige i øjeblikket. Uh, for jeg var der også på, uh, på Stanford Bridge, da det var Sunderland vandt over dem, og har set Crystal Palace vinde over dem. Uh, men, men de, skal, de skal tage tre point der. Uh, og derfor så skal Liverpool jo ud. Og der, der, må være motivation til det, og de, uh, de har så mange offensive kvaliteter. Defensivt, hvis vi igen skal prøve at kigge på, hvad har, hvor har Newcastle nogle, nogle muligheder. De har jo ikke haft nogen særlig god periode øh, på det seneste. Men de, de spiller to 2, 2 mod Liverpool på hjemmebane tilbage i oktober. Øh, og så øh, kommer de jo selvfølgelig med også med noget motivation om, at de, må, de altså gør det godt her mod afslutningen. De har virkelig været presset. Deres manager har været presset og, øh, og slutter sæsonen. Rigtig, rigtig dårlig dag, men, men Liverpools forsvar er jo til at tale med, og det ved de godt, så derfor så kan de jo altså have en, nogen chance for at score i hvert fald. Så skal vi sige så er scorer score i kampen? Ja, det er godt. Det tror jeg er godt. Det vil jeg, hvis jeg skulle ud og ja. lægge nogle penge, så vil jeg sige begge hold score. Hvordan ligger også på, på det? Jeg ved, det har ikke været så, så højt som det er i nogle andre holdspillere, men med de har men det ligger omkring de der 61-71 stykker på, på, i, og i Liverpools kampe, fordi vi har set så mange gange, at de ikke er i stand til at lukke ned bagude. Så man kan sige, skal, skal man være sådan lidt kynisk, kunne man jo også vælge at sige, at uh, Liverpool, der så ikke bliver mestre den her gang, det underbygger bare den her gode gamle teori om, at uh, angreb vinder kampe, forsvar vinder mesterskaber. Og således afrunder øh, vi snakken om øh, om Liverpools kamp mod Newcastle altså den sidste i indeværende sæson i øh, Premier League. Liverpool skal have point på kontoen for at sikre sig andenpladsen og skal have en sejr hvis de skal håbe på miraklet og altså overhale Manchester City og blive engelske mestre. Men vi tror på Liverpools sejr her fra studiet.